Mit navn er William, og jeg er ansat i Andersen VVS. Nu vil jeg gå igennem, hvordan I sætter jeres Dalux Apartments app op. Når I scanner den QR-kode, der hænger ude i jeres opgang, så vil I blive videreført til en ny side, hvor I kan indtaste jeres mail. Herefter vil I få sendt en mail med et link, hvor I kan gå ind og acceptere jeres invitation til Dalux Apartments. Når I accepterer linket fra Dalux Apartments, så bliver I videreført til en ny side, der skal I indtaste jeres informationer, og I skal lave et password. Og så har I altså nu en bruger til jeres Dalux Apartments. I Dalux Apartments der er der noget, der hedder meddelelser. Meddelelser er måden, vi som entreprenører hos Andersen VVS kommunikerer til jer beboere på. Den allerførste meddelelse, I vil modtage, vil i de fleste tilfælde være en velkomstmail. Det sidste, I skal være opmærksom på som beboere, det er det, der hedder fejl og mangler. Fejl og mangler er måden, hvorpå I kommunikerer til os entreprenører, hvis I oplever en fejl eller mangel ude, hvor I bor. Inde på Dalux Apartments-appen, der kan man gå ind under plantegninger. Inde under plantegninger, der kan du trykke lige nøjagtigt der i din lejlighed, hvor du oplever din fejl og din mangel. Her vil du skulle skrive et emne omkring fejlen og en kort beskrivelse. Du har også muligheden for at tilføje et billede af den fejl eller den mangel, du oplever. Inden under fejl og mangler, der er der noget, der hedder igangværende sager. Der vil I kunne se, om entreprenøren, som i det her tilfælde vil være Andersen VVS, har besvaret jeres fejl eller mangel, eller den stadigvæk er igangværende.